Halløj og velkommen til. I dag der simpelthen kommer en kæmpe nice opdatering. Eller nice og nice, og jeg kan godt lide den. Der er kommet to nye Riftzones. Så det vil sige, at Greasy er tilbage, hvor der er sådan noget mærkeligt event med nogle takroer, der falder ned, og man begynder at danse og alt muligt. Det er lidt mærkeligt. Og så er der Paradise, som nu hedder Moisty Palms. Så er en blanding af Paradise og Moisty. Der var en gang, hvis I kan huske det. Det er ikke sikkert, at alle jeg spillede det gang, jeg ved det ikke. Men der kan man simpelthen lave sig til sådan en prop, en stol eller et bord eller et eller andet, hvis man croucher. Så det er også lidt mærkeligt, men det er meget skægt. Så det legede vi lidt med. Først var det mig, Nufi og Saki. Og så smuttede Nufi sådan ret hurtigt, fordi han var lidt småtræt. Og så var det bare mig, Saki, en noget duo. Ish. Endnu en gang, så skal jeg lige sige, ud over kodekørende i iPhone og sådan ting, så skal jeg lige sige tak igen til min mod, Cylon. Han har simpelthen givet mig det her fine skin og den her fine emote her. Jeg glemte at optage, da jeg fik gaven. Det er lidt uheldigt. Men jeg vil lige sige tak alligevel, fordi det er da sødt, at han lige bruger lidt penge på mig, så slipper jeg for at bruge penge på skins. Det er fint. Nå, lad os komme til videoen. Det er jo kæmpe malplaceret ude på kortet, men Men det går nedad, ikke? Gør det ikke det? Eller er det oven? Eller er det sådan kommet op? Nej, det går nedad et hul, ikke? Jo, det er det nok. Nej. Jeg tror bare, det er sådan en cirkel, så det bare flat ud. Nej, det er lidt... Okay, det er ikke meget. Nej. Men det passer med det nede. Ja, det er rigtigt. Men det er lidt om i layoutet, er det ikke? Over der. Jeg plejede at være to huse herovre. Jeg lander... Det ved jeg sgu ikke. Hvorfor danser jeg? Nej, det går også med det der. Begyndte at rive tacoer, så alle sammen begynder at danse. Jeg kan ikke åbne den her dør. Hvordan spiser jeg den? Det er selvfølgelig lidt mærkeligt. Hvad er det her? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kunne åbne noget der. Nu kunne jeg åbne noget. Ja, der er forsøger mig. Og jeg... Tag SMG'en er kommet tilbage. Der er to af mig også. Han tagger SMG. Der er ikke her med SMG, han har en AK. Og han vinder stadigvæk, fordi en blumen på en AK, der slår det. Fuck, det er mærkeligt, okay. Ja, man kan crouch. Get him! Det er first, skulle ikke? Ja. Der kommer også en herudefra. Og han har åbnet en kist. Ej, det er choke det der. Jeg skal lige have en våben med, så jeg har noget spray med. Ja, jeg får det bare ind her. Ja. Nå, jeg kan til Klaus, fordi... Kan jeg lidt om der Klaus? Super. Okay, det... Så er vi i gang. Det er lidt mærkeligt. Hvis jeg gør sådan her så... Hvis jeg Klaus, så kan jeg rest så... Nej, det kan jeg ikke. Okay. Okay. Ved du så godt, hvad du blev til, ikke? En lampe? Ja, en lampe, ja. Der var toilettet. Så det er bare random, man bliver... Og man kan ikke crouch sådan der. Åbenbart ikke, nej. Crouch-fri zone. Ja. Yeah. Jeg kommer lige, jeg kan ikke crouch ud af det der, når du kommer alene. Okay, super. Ej, det er mærkeligt, det her. Det er super underligt, at jeg kan crouch. Ja. Yeah. Jeg har hele tiden lyst til at crouch nu. Det har jeg også. Jamen også bare sådan, hvis man lige skal under et eller andet, så har jeg lige crouch. Men det, nej, så bliver man bare til et toilet eller et eller andet. Et eller andet sted. Nå, jeg tror den på et. Jeg gør lige sådan lige her. Jeg knocked en. Jeg er hejt. Okay, der er en af mig med 1 HP. Og sådan der. Han anden har 1 HP. Han død. Nice. Åh, det er mærkeligt at fight herinde. Men man kan ikke lige ved, om de så lige pludselig er en ting, eller om det er en person, nej, eller... Man bruger meget mere crouch, end man plejer. Altså, man bruger meget mere crouch, end man egentlig er klar over. Ja, det gør man nemlig. Bare på vores gamle bygninger. Er der nogen lige her ved mig? What? I hear them. Jeg kommer op på min gamle bygning. Åh, der er nogen, der har fået boogie med mig. Det er mig, han død. Og der er en alene? Ja. Okay. Nej. Super. Jeg får lige sniper. Jeg har minus. Jeg også. Okay, vi har snipet bagfra os! Oh my god. Så fik du endelig de styles til det der skin, hva'? Absolut fedeste skin i spillet, mate. Kæft, det er grimt. Wow. Du elsker det, lad lige være.
Gul og blå, du er alt jeg tænker på. Det der kører, det har jeg til gengæld ikke sagt noget særligt positivt om. Jeg har ikke helt købt det, så jeg fik din gave. Så tænker jeg, okay. Min mods på min Discord. Sammen med... Åbenbart ikke. Sammen med emoten her, så tænker jeg... Ja, yeah, why not? Jeg tænker, jeg ikke ved, at i prison endnu. Hvad landede vi før? Det var så, vi lande for kort begge to. Og det gør jeg... Det gør jeg også. Back, back door. Min hund begynder jo at gøre der. Okay. Der var en, der prøvede at crouche. Hvorfor er min hund går amok lige nu? Det der pisse irriterende. Hvor. Hey buddy. Den er i lille en Ufi. Jeg fik ham til at rocket sig selv. Nice. Klap. Er den i lille? Ja, SMG der, ja. Ja, han er på mig her. Han er skrald. I knocked. Der går en skud, Yeah. Nej, hvad er det? Han er løbet. Han skrællet igen. Ja, nej, løbet. Det er det. De launcher. Boys. Nu vi har talt. De løb. Han er shot. Nu er der væk. Han er nok. Jeg lander på ham. Okay, det gør jeg ikke så. Launcher videre! Nå, vi har ikke yeah, ja, det har jeg, men ja, drop! Nufi har talt. Jeg kan se, at han er... Han er... arm for 4 skjold. Er han ikke død nu? Hvor fanden er han? Jeg ved det ikke. Hvor fanden er han? Mate! Til af. Hvad med bare bygge for evigt? For evigt... Samme. Han har ramt 23 nu! Hvordan er du ikke død? Så run på mig han var! Fortjent! Han skal lige nå først mig! Oh my god! Her er lige for sådan et res. En gamer ham her. Oh shit. Ja, der bliver sådan holdt lidt rundt for mig her. Wow. Hvad fuck? Oh my god, det er tidspunkt at danse på, mate. Ham er nok. Det er lort, det her. Nice. Travelicious. Super, der er en tilbage. Pickaxe. Okay. Ja. Okay, han læser mig. Han er den. Og ramte en gang med pickaxe. Oh, nej. Okay. Han er godt nok ikke her. Okay. Oh, nej. En gang mere! Kom nu, en gang mere! Hvorfor bygger du først? Pickaxe, ham for helvede, kunne du! Ja, det ved jeg ikke. Det fik jeg panik, for han havde en pump. Ej, det er uheldigt. Er det 6 HP? Wow. Jeg er muligvis død. Du kunne ikke match, det er glemt. Sej. Jo, okay. Jeg skulle bare ikke låse så fast samtidig. Nej. Der er lige en lille headbox. Okay, det kan du. Så er det jer, drenge. Så er det jer. Det er en uge, vi er ikke foran endnu. Nej! Han er nok. Jeg er ikke blevet skudt. Pas på hotellet. Ja, det her er ting. Fyber. Hvor er du henne, du der? Nu vi han... Og så racer jeg. Okay, jeg ikke. Fuck! Oh, fuck. Det kommer også til det. Vi har ikke tag på nu. Men... vi har ikke tag på! Ja, han er knocked. Sådan! Kæft, det er en redningsmission. Hvad fanden skal... Og aldrig stopper. Wow, okay. Godt, Nufi. Jeg er en god ven. Ja, det er du faktisk. You got a friend in me! Saki, så tjekker du lige, om der er sådan en Der er en pump, og en SMG. Det er ikke en pshu. En rift? Det er en, lige præcis, kvinder. Du ved, hvad der lige siger. Ja. Det har lidt bandage her. Og der er ikke bare en rift. Der er faktisk også en af Nufis dårlige jokes. Nå, Saki, hvad kalder man en rift i et træ?
Lad mig høre. Et riftness tree. Ja, det var egentlig dårligt med den her stolte af. I det har mere. Men der er sådan flere. Okay. To gange 20, men Tom, hvad fanden er det for noget? Nok til. Ja, ikke mange. Super. Det er for meget, det er taco time her. Jeg har brug for hjælp, boys. De er tre mod mig. Ja, nok er det en her. I nok. Nice. Hvad er den anden? Han bliver. Nej. Er han blevet sådan? Nå, den fik den. Jeg har skaldt fandt ud vandet. Sneaky. Hvorfor kan jeg ikke klokke? Ah, på skjold. Det går ingenting. Fuck sammen. Oh det... my god, hvor han heldig. Han er en bil ind hos mig. Ja, jeg røg muligvis lige ned her. Der er to, der er. Han er meget lige ham der, okay. Ja, den anden er også low. Og han er en pump. Fint nok. Han er død. Han er død. Hvad var det? Dyt, mate. What the fuck? Var det en taco-vogn eller noget smadret? Ja. Det hæk. Okay, han skaldede mig ham der. Au. Ja, det hylder bare. Jo. Han er på mig. Han healede mig. Tak. Han faldt ned og døde forlæmmet. Healing mate. Ja. Ej, det var sødt af ham. Jeg ved ikke, hvad han troede, han havde i hånden, men han kom til at kaste en chokplads på mig. Han er nok bananen. Jeg ramte hans hoved. Han er... Oh, hip. Lige på mig. For at hjælpe. Han er hvid. Okay. Idiot. Nice. Han blev pumper. Ja, jeg prøver det. Oh fuck. Et HP. Nå. Okay. Han konede sig selv. Han har gjort. Nice. Han skulle lige nå at læse mig. Han er spidt af sit skjold, ham den lidt udskilling. Han er nok. Nice. Okay, den anden han er. Ja. Der er jeg da ikke. Han stakker bare min døde. Ham den anden blev ned. Får jeg bruge en mini? Bare 90 mats. Jeg er nok også død. Jeg ved ikke engang, om jeg kan komme op igen. Jo. Oh my god, nej det kan jeg ikke, for der er nogen, der står for at skyde mig ned. Inden for blokken. Hmm. What? Han døde ham her. Ja. Havde han match? To andre kunne være det han. Jeg har 55 match. Jeg har 60. Jeg er oppe med. Jeg er blevet snart. Åh, mig f***. Jeg er blevet snart. Jeg er ikke mere til at bygge af. Hvordan fanden? Yes, godt. Ej, det var selvfølgelig, der ikke nogen af de to, der havde matcher overhovedet. Ah, men altså. Irriterende dybe. Også noget bait, han lige lader sig falde ned ad bjerget og dø. Ja, som du ikke får deres ting. Og så nu tænker, okay. Altså, han kunne lige så godt bare være død deroppe, han havde intet jo. Nej, det er også det. Jeg tror, det er noget bait, der tjekker ned ad bjerget og hente hans ting. Lille bitch. Det må man sige. En nok. Det er farligt så ud i det åbne mine, eller farm, når man har 30 HP. Nice. Okay, de har intet HP nogen af dem. De hedder sådan nogle her. Ja, det er sådan en form for dunhammer, ikke? Det er dunhammer. Ja, det var det, jeg var lidt efter. Jeg har bare ikke min chokker, om jeg hedder det, det er lort. Nope, jeg har mit pickaxe. Hallo, boys. Rift for days. Der kommer han. Det gør han. Okay. Er vi klar? Jeg skal... Jeg er lige sådan imellem os. Jo. Okay, knap. Ja, jeg har også mate. Absolut lige baitet, mate. Den står i baseret. Yeesh. Han kommer til at tage... Yeah. Eller nej. Han løber.
Ui. Why are you running? Vi kan også lige gå og kigge ved raketten herovre, så hvad der sker. Er der en rocket? Jamen, der er en rocket? Den er der ikke endnu, men det er, der snakker om, at den skal bygges her. Nå, men så er det vel det. Nej, det var meteoren, det der, det er sko og peget på. Ja, oh, men der er det, ikke lander lige bag mig. Åh, okay, det er også for. Den ene er bare bygget sig til månen, den anden spiller mig. Okay, jeg spiller Nate lidt, det er måske også lidt på i begge to. Ah, det er rigtig det der. Han er late, eller armen på, den ene arm er Nate, og den anden ramt på 60 skjold. Der er der også med Nate, ja. Han er nok ham her. I'm getting in! Han er død. Jeg har 157, han er nok. Ja, kan I, jeg kan ikke rift. Det er selvfølgelig uheldigt. Kan du rift? Ja. Hvor sådan der? Det kan være, vi gjorde det præcis samme tid, at den så ikke... Ja, yeah, fedt spil. Kæmpe nice. Så ramte 22 hvid, han dør i stormen. Det er det. Hvis ikke han er kæmpe. Han er nok. Ej, jamen giver ting ind. Hvor landte ham der med den anden? Han landte nede på bakken, jeg ved ikke, hvor langt han glider. Hvor han landte overhovedet. Og der. Oh my god, en laserbeam. Nå, okay, så behøver jeg slet ikke komme med min minigun. Jamen, den er også laser. Ja, jeg har fået skjold herfra. Jeg var snipet på. Nej. Jeg var snipet langt væk fra. Jeg prøver simpelthen ikke at få noget healing af. Ja, kom mod en lame. Og jeg ramte en gang på skjold. Jeg ramte den anden en gang. Hvad er der en her? Jeg prøver lige at lukke den op. Jeg nokede den ene op. Oh, det kunne være det en moment. Det er det. De andre står og sniper deroppe også. Ja, ja. Den kommer. Han er nok dernede. Nice. Det begynder at gå bedre i Paradise, som hedder Moisty, som hedder Kæde Moisty, som hedder Moisty Pongs. Super. Heeeet. Hvad? What? Ej, okay, det er det mest ostede, jeg nogensinde var del af. Hvad? Og så lander det en her, han har en AR med. Jeg er død, for jeg kan ikke løbe væk fra ham her. Jamen, altså, jeg får den dårligste landing nu, jeg er også død. Våben! Nope. Nope, jeg er død. Hvor var der en tag? Nice. Jamen, lad os da danse igen. Jamen, nice. Han er skjold. Han er ramt, han er ikke noget skjold. Yeah. Ja, vi er klar til at læse om. Vi tager den her. Bare du må ikke holde den inden, for ellers så skyder den ikke. Det gjorde den ikke med minigun også. Let's go. 30 skader, så hvad fanden er det for noget? Knap så meget, let's go. Ja. Jeg fik hans væg her, han blev gået op. Han har 50 skjold. Han død. Nokket ikke. Kæmpe third party. We are getting in. Kom ind. Åh, fuck. Ramt i den første. Jeg prøver at ramme, ja. Du ramte den anden, du ikke har blevet ramt. Så. Spænger bare trap. Jeg har nok været en man trap. Ja, ikke mere. Lige ved siden af jer. Åh, fuck det. Jeg tror dig, du her. Han er low. Hvad fanden foregår der? Jeg har lige bedt for, hvor lidt bål du har. Nå, skub. Han var oppe, det var du. Nope. Han sidder en eller anden sted. Hvor er den? Så kom. Mate, jeg er klar til. Jeg offrer mig altså. Jeg har ikke lige noget, der kan redde mit liv. Jeg prøver bare noget skum hernede fra.
Det er lovligt. Ah, for den rammer det væk. Åh, oh, no, no, no. Jamen, han havde ramt mig med pumpen lige inden. Det er sgu lidt uheldigt. No. Han har skrevet mig, jeg havde 30 HP eller sådan noget inden. Ah, det er uheldigt. Det er sgu simpelthen uheldigt.